Det er rigtigt. Det er lige nøjagtigt 32 km fra dig, Claus Simling. Der står jeg og venter på, at fælles rytter kommer i mål. Vi kan se her, der triller der to rytter ind, og der har faktisk været sådan en lind strøm af cykelryttere de sidste 20 minutter siden, hvor jeg har stået her. Første rytter, der kom ind, det var Svein Tuft, og den næste dansker, vi får frem, altså, som også er den første dansker, det bliver Brian Vandborg. Og som man kan se, så er det ikke kun mig, der glæder sig til. Brian Vandborg kommer hen til mig. Brian Vandborgs officielle fanklub, Vikingerne fra Danmark, er også dukket op. Og vi skal selvfølgelig nok forsøge at få en kommentar fra Brian Vandborg, så snart han kommer i mål. Hele vejen, som gør en god tid i hvert fald. Det oplagte spørgsmål er selvfølgelig, hvem tror du ruten her passer bedst, om det er Alberto Contador eller Chris Froome? Jamen, Froome virker alt for god lige nu, synes jeg så. Det passer bedre til Arma, så det kan være, at Contador kan tage lidt på nedkørselen. Han virker lidt mindre stiv i det der, men jeg tror, Froome tager så meget tid på stigningerne. Vi kan høre danskere, der står og synger Brian Vandborg over lige nu. Lægger du mærke til, mange danskere der er hernede i øjeblikket? Ja, der er mange derude i dag. Ja, det er fedt, det er fedt. Jeg vidste godt, at de ville komme ned. Jeg tror, de har gjort hele natten egentlig, så fedt. På tid, de kommer ned også. Tak skal du have, Brian.